Velkommen tilbage til Spillerihallerne i Vejle og til Retro Game Days, også til det publikum, der er foran scenen. Den næste oplægsholder, det er Kenneth Ellestad. Det handler om spiludviklingen i 80'erne. Vi kan lige give ham en hånd. Mange tak. Mange tak. Ja, altså, jeg har været med til at udvikle spillet Rotor, som I ser her, som er blevet udgivet i 1989. Og som I kan se, så var vi tre fyre, der lavede det her spil sammen. Og det, der er lidt sjovt, det er, at vi var sådan et isoleret kældermiljø, og vi kendte faktisk ikke særlig mange andre, der lavede spil. Men det lykkedes alligevel, og det synes jeg, I skal have historien om, hvordan det kunne lade sig gøre. Jeg vil lige gå igennem min baggrundshistorie først, så I kan se, hvem jeg er og hvor jeg kom fra. Så fortæller jeg lidt om, hvordan Rotor blev til. Så fortæller jeg noget om de katastrofer, der opstod undervejs. Og så, hvad vi har fået lært af det her spil. Hvad vi lærte af simpelthen at udvikle det. Det tog 2 år at lave det. Så vi har startet i 87, og så har det været sådan noget fritidsarbejde det hele. Så hvem er jeg? Jeg er programmør, og programmører de er binære. Der er 2 stadier. Enten så er man en gud, eller også så ved man overhovedet ikke, hvad man laver. Og det var meget, meget kendetegnende dengang i hvert fald, fordi at, jeg skiftede meget mellem de to ting. Og det gør man, når man er forholdsvis ny til at programmere, men jeg programmerer faktisk stadig. Og nu har jeg så 40 år på banen, så nu kan man også godt være midt imellem. Jeg er uddannet i Søværnet som datamekaniker, og det skete fra 87 til 92, så faktisk mens jeg var derinde, der lavede jeg spillet i min fritid. Jeg har været selvstændig siden 1995, og har sådan set kun været ansat i Søværnet, og så i Aller, som er dem her, der laver ugeblade osv. Jeg har skrevet omkring 30 softwareprodukter siden på egen hånd, og nogle af dem har taget fra en måned, og andre har taget 2-3 år at lave. Men det har været for alle mulige firmaer og ting og sager. Og siden 2006, der blev jeg IT-konsulent, fordi det var meget nemmere at tjene penge på den måde. Så det er lidt om, hvem jeg er i dag. Min baggrund før Rotor, det var dengang, at en MacBook Air, den så sådan der ud. Jeg lærte turboforskal i gymnasiet, hvilket var lidt unikt, fordi at det gymnasie, jeg gik på, der havde man noget, der hed en EDB-linje. Og der havde jeg så en stor inspiration fra en, jeg kalder ham en mentor. Det var en lidt ældre studerende, der hed René Hjort, og han lærte mig alt om at programmere. Jeg havde ikke programmeret før. Kun skrevet sådan nogle listings ind for blade, som I måske mange af jer kender. Men hver gang jeg stødte på et problem her i det her computerlokale på skolen, så kom René Hjort og hjalp mig. Og det endte med, at jeg droppede den der Commodore 64, fordi det var simpelthen for useriøst. Jeg skulle over lave rigtige forretningsapplikationer. Så jeg købte en Amstrad, og så skulle jeg køre med CPM-operativsystem og turboskal på den. Det var jo 10 gange federe. Og det endte med, at jeg solgte mit første program som 18-årig. Og det solgte jeg faktisk til Aller, hvor jeg senere blev ansat. Og det var et produktionsplanlægningsprogram, som de brugte i over 15 år. René Hjort, han overtalte mig på et tidspunkt til at købe sådan en Amiga her, og det skulle være det her udviklingskit, fordi så var man den første, der fik den, når den kom til Danmark. Og den så sådan her ud. Den kom selvfølgelig, det var en Amiga 1000, det var den eneste model, der var på det tidspunkt. Og så kom der sådan den kostede 18.000 kroner dengang, og hvis vi lige bruger den der regnestok, der var før, så er det jo 50.000 i dag eller sådan noget. En af de ting, René han også fortalte mig, at jeg skulle gøre, det var, at jeg skulle momsregistrere mig, og så kunne jeg spare momsen på den. Så det var skide godt. Den kom også med en halv meter manualer, altså sådan en stak her. Og så kom den med en Corsica Assembler, hvilket er et program, man bruger til at udvikle assemblerkode med. Og så var jeg jo ellers klar. Jeg var totalt autodidakt. Jeg har aldrig rodet med assembler før, eller kodet spil, eller noget som helst. Men jeg gik bare i gang, nu skulle der ske noget. Så efter 3 måneders hårdt arbejde med mine assembler og sidde og rode frem og tilbage, så var resultatet en sort skærm. Der var ikke sket en skid. Vi havde ikke fået noget som helst op. Det eneste, jeg kunne finde ud af, det var at tænde og slukke en lysstyre ud på den der Amiga. Og jamen, det var sådan set det. Altså.
min hardware-referencemanual, som var den, man sådan set adresserede hardwaren med, den var slidt op på det tidspunkt efter 3 måneder. Alle siderne var begyndt at falde ud, og jeg læste måske de samme afsnit 500 gange. Det var sådan 10 sider, der handlede om en koprocessor, og jeg fattede simpelthen ikke, hvad der foregik. Altså, det store problem med Amigaen, det var, at der ikke var nogen karakterram i, så man kunne ikke bare gå ind og så skrive en byte et eller andet sted i hukommelsen, så kom der et bogstav på skærmen. Bare for at sætte skærmbilledet op, der skulle man give instruktioner til en koprocessor, som var en del af Amigaen dengang, og det var faktisk rimelig avanceret i forhold til mange andre computer, fordi der kunne du bare gå ind og skrive karakterer ind, og så var de på skærmen med det samme. Her, der havde vi kun en sort skærm at arbejde med. Så skete der det sjove, at jeg gik på EFG et år, og der mødte jeg så en anden, eller en af de klassekammerater, jeg fik. Han holdt lidt til i de her crackermiljøer, og på en eller anden måde, så havde han fået hørt, at Sodan, han også havde købt en Amiga, og han havde nøjagtigt samme problem. Og det var jeg jo sådan set lidt glad for, så vi snakkede faktisk sammen en gang dengang. Og det, han kunne fortælle mig, det var, at han kunne også finde ud af at få baggrundsfarven til at skifte. Så det var fantastisk, altså. Vi sad begge to og havde arbejdet i månedsvis på det, der var ikke sket en skid. Det, der var det store problem med den her koprocessor, det var, at i manualen, der stod der, at man satte den op sådan her. Og det faldede jeg ikke en skid af, og det var der så åbenbart, jeg var den ikke så ikke den eneste. Men det tog mig månedsvis at finde ud af, hvad betyder det her, hvad er det for noget, hvad skal det bruges til? Og en eller anden dag, så kom gennembruget. Jeg fandt ud af, at det her, det var maskinkodeinstruktioner. Det var simpelthen opkoder. Det var de instruktioner, koprocessoren den skulle udføre, og hvordan den skulle sættes op, og hvordan den skulle vedligeholde skærmbilledet. Og det var jo kæmpe, fordi så derfra kunne man så begynde at lave noget. Og på et eller andet tidspunkt efter det, der møder jeg Kim, som er grafikeren til spillet. Kim, han var sådan en computerentusiast, og han var grafiker sådan rent. Han havde, tegneserier over det hele, og sådan rigtig, jeg ved ikke, om jeg fornærmer ham, hvis jeg kalder ham hipster-type, men altså, han var et meget stort legebarn. Og vi finder så ud af, at vi har der en drøm, vi skal da lave et spil sammen. Det er da det, vi skal gøre. Og til at starte med, så måtte vi jo finde et eller andet koncept. Og ideen til Rosa, den udsprang faktisk af Commodore 64-spillet Trust. Fordi jeg var super vild med sådan nogle spil, hvor man... hvor der var sket noget fysisk. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender det, men det handler om også sådan et rumskib, hvor man har et pendul nedenunder, man kunne løfte op, og så var der noget fysik, der gjorde, at det svang rundt, og de påvirkede hinanden, og jeg var helt betaget og sådan noget. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at lave. Men det var en kæmpe matematisk udfordring. Det kunne jeg ikke finde ud af. Altså, så Kim, han kendte heldigvis en matematikprofessor, og han sendte mig så en hel af 4 sider med alle formlerne, der skulle til at regne det her ud. Med cosinus og sinus og tangens og så videre. Og der måtte jeg jo bare sige, jeg kan kun gange og dividere og plus og minus. Kan du lave det? Kan du lave mig et af 4 sider, hvor man kan det? Og det gjorde han så. Og det der så skete, altså, det var jo, at det blev jo aldrig til noget alligevel. Det var alt for svært for mig at lave på det tidspunkt. Og så skal jeg også lige huske, som der også blev nævnt før, altså mange af de ting, man ser her, det er jo det færdige spil, men vi har jo lavet enormt mange hjemmelavede værktøjer, som jeg har lavet sammen med Kim. Blandt andet en level editor til, hvordan man sætter ting, hvordan man går ind og sætter alle de her tiles op. Det var meget normalt dengang. Senere hen, da vi var kommet lidt længere med spillet, så får vi noget musik fra Kim, han har en kammerat, der hedder Kåre, som lavede noget musik til spillet, og han studerede på Musikkonservatoriet. Og til at starte med, der lavede jeg en hjemmelavet track også, simpelthen, fordi det synes jeg var skidespændende at lave, så derfor lavede jeg den. Men det viste sig hurtigt, at den blev Kåre lidt træt af, fordi min tracker, den kørte på denne her led, hvilket var enormt ubrugervenligt. Så det endte med, at vi brugte den almindelige tracker, og så tog vi noget kode og brugte spillet i stedet for. Men jeg var ellers meget glad for den tracker, jeg selv havde lavet, fordi jeg synes, den var genial. Men det synes Kåre ikke.
Og da han kom og præsenterede de første musikstykker til det her spil, der var jeg ved at falde bagover, og jeg tænkte, hvad fanden er det for noget lort? Altså, det kan vi sgu ikke have i det her spil. Men jeg har jo lært altså, på et tidspunkt, at jeg har lært at leve, ikke lært at leve med det, men jeg er faktisk blevet meget beundringsværdig over for det, han har lavet, fordi der er faktisk en masse klassiske elementer og temaskifter og alt muligt andet, og jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at spille det her. Jeg ved ikke, om det kommer nu. Så da jeg hørte det her første gang, det lignede ikke noget som helst andet. Altså, det var ikke det der, man normalt hørte fra Commodore 64 og hvad der ellers var. Sådan noget strømlignede techno. Det her, det var med trommer og alt muligt halløj. Og mystiske, hvad hedder det, kompositioner. Synes jeg i hvert fald. Altså, jeg ved ikke, det kan godt være, I har hørt det før. Men, lad lige spille lidt, fordi at... Ja, det kan også være, det bliver for lang tid, men jeg ved ikke, hvor langt jeg er kommet. Men for eksempel her, så skifter vi bare totalt tema. Og det gør han flere gange igennem det her musik, og jeg tænker, hvad fanden er det for noget? Det kan man sgu da ikke have i computerspil. Men sådan blev det, og jeg er super glad for, at det faktisk endte på den måde, fordi jeg synes, det er faktisk det, der er rigtig hold og stadig. Nå. Og som jeg nævnte, så når man kommer fra musikkonservatoriet, så laver man selvfølgelig klassisk musik, og det er også det, der bare holder i længden, så det må man erkende. En af de andre sjove ting, det var jo, at vores spil, det blev testet på ungdomsskolen hver eneste uge, fordi Kim, han var EDB-lærer, så var det jo nemt, så havde vi jo lige noget gratis arbejdskraft der, som kunne teste hele vores spil hver eneste uge. Og de lavede sådan set nærmest en ugenlig test, der fik de en ny diskette, og prøvede, jeg ved ikke, hvor langt der er kommet. Er der lige en tid her? Du har stadig en 6-7 minutter tilbage. Okay, så skal det gå hurtigere. Men vi lærte dem om grafik og kodning til gengæld, så de fik også noget ud af det. Og så var det jo ret sjovt, fordi de kunne også godt finde ud af piratkopier, og det har jeg fået at vide efterfølgende af nogle af eleverne, at de forsøgte simpelthen hver eneste gang, mens læreren var ude, så forsøgte de at kopiere spillet, så de kunne tage det med hjem. Men det havde jeg jo været forberedt på, så havde jeg faktisk opfundet en kopibeskyttelse. Jeg købte tilfældig en bog om floppy disk controller, som jeg fandt et eller andet sted en dag. Og så fandt jeg faktisk en unik kopibeskyttelsesteknik, der gjorde, at man ikke kunne kopiere spillet overhovedet på noget som helst kopieprogram. Og det er garanteret, og jeg kan godt forklare teknikken bag, hvis der er nogen, der er interesseret, men det er 100% sikkert, at det kunne ikke kopieres. Og det blev filtestet frem til udgivelsen, og vi har sendt spillet rundt i hele verden. Det kunne ikke kopieres. Og det var så også det med hensyn til at sende det rundt. Vi skulle finde en distributør, og jeg tror, vi har prøvet 5-10 store producenter, og der var ingen af dem, der var interesseret i vores spil. Og sådan er det bare. Vi måtte gå videre, og til sidst så fandt Kim nogen, der hedder Arcana i England. Og de var jo mægtigt begejstrede, og de havde så lige pludselig store ambitioner. Vi skulle ikke kun være på Amiga, vi skulle også ud til Archimedes og Atari og PC'er og alt muligt. Så derfor så skulle jeg på et tidspunkt overlevere sourcekoden. Og det her det er faktisk noget meget pænt sourcekode i forhold til det, jeg leverede. Jeg havde omkring 10.000 linjers assemblerkode. Og der var kun jumps i. Der var ikke noget med subrutiner og ting og sager. Man hoppede rundt fra label til label, fordi herinde der fungerede det rigtig fint. Og der var ingen kommentarer i noget af koden. Overhovedet. Altså, ikke en eneste. Så deres feedback derovre, det var simpelthen, at det var det værste fuck-up, de nogensinde havde set. Og de bedte mig om at skrive nogle kommentarer på. Og det gjorde jeg jo så. Og jeg sendte dem en ny version, men jeg tror ikke, den er blevet brugt til noget af det andet. Så kom dagen så, hvor spillet skulle i masseproduktion. Og det gør man ved, at man klargør en masterdisk simpelthen, hvor man siger, at det her det er den færdige version, det er den, vi har testet alt på, og det er den her, vi skal have produceret, det er den, der skal ligge ude i kasserne. Og Arcana, de havde planlagt glaseringen på verdensplan selvfølgelig, med presse og med spiltester og magasiner osv. Det skulle være noget, man skulle gøre i god tid. Og det gik fra tegnet til rettelagt til en ny katastrofe. Så er der nogen, der kan gætte hvorfor? Ja,
Den der, den kunne selvfølgelig ikke kopiere spillet. Og det viser jo bare, at kopieringsbeskyttelsen fungerede. Så ja, det, jeg fik et nyt hak over tuden der, og man kan sige, det har nok været mig, der har været skyld i katastroferne i virkeligheden. Så. Men der blev jeg fik en ny kopiebeskyttelse fra Arcana, og den lagde jeg så ind i spillet i stedet for, og de kørte en ny planlægning af det hele. Så hvad har jeg lært så af det? Ja, de gik konkurs, inden vi nogensinde fik en betaling for det, så jeg arbejdede 2 år gratis for dem. Men jeg ved ikke, det kan også være, der har været store udgifter til alt det der kopiering og så videre. Men trods alt, man skal bruge nogle professionelle rådgiver. Det var ikke nogen, der gjorde dengang. Altså, det var bare, vi var totalt nørdet og havde kun fokus på spillet og kodning og grafik og alt muligt andet. Så 30 år efter, så finder jeg så ud af, hvorfor fanden lavede jeg aldrig den der kopibeskyttelse, som egentlig som en forretningsidé. Det havde været genialt. Der var ikke nogen, der kunne kopiere spil. Eller de spil, der blev sendt rundt. Så det var dumt, at det ikke var det, jeg satte på. Men det var så min historie om roser. Så tusind tak. Tak for det. Vil du gerne fortælle om, hvordan kopibeskyttelsen fungerer? Hvis der er tid, kan du så gå ned i hjørnet, så kan vi nogle af os, der er super nørdet, lige komme ned og spørge. Jeg vil i hvert fald gerne høre det. Det vil jeg gerne. Der er talk igen, og klokken den bliver halv, så der håber jeg, vi ses igen.